Jeg kan endnu. Og det, når først jeg sidder stille og roligt, så er jeg roligt af mig. Det er mere sådan andre ting, du klæder på, og morgenmad, og passer dit og datter, og så hviler jeg mig, og så ja, kører jeg måske og gør et par et køb, og ja. Men jeg arbejder. Jeg stammer herude fra Hornsæt. Og min far var herresfuldmægtig i Hornsæt. Og der, jeg har haft en herlig barndom derude, men jeg var på landet altså i 10 år som dreng. Og jeg var enebarn, og jeg havde masser af kammerater derude, der kom i vores hus. Der kan jeg huske, at så pludselig sådan noget lavede vi med alle sammen. Jeg var værdig og mærkelig samtidig. Så gik jeg bare hen og lade med nogle af mine ladsager alene. De havde også nogle af mine ladsager. Men så gik jeg bare og kunne glimrende lade en halv times tid, en times tid. Og så kom jeg hen til de andre gange, og så lade vi røversoldater ved lade. Men altså, jeg var ikke sådan afhængig af det på den måde. Jeg har altid godt gået og holdt mig selv. Og det ved jeg, altså en ganske god gave. Både på bekostning og intelligens og noget andet. Fordi når man kan underholde sig selv, du ved, når man ligefrem nyder at kede sig, så keder man sig jo ikke. Og du kan for eksempel tage, hvis du nu arbejder på et billede, og så det billede, det bliver, du synes ikke, det virker helt som det skal, men du lader det sat til side. Næste dag, skidt med det, jeg kan bruge en hel masse af det, jeg har lavet, som undergrund for det nye billede. Fordi der er noget ved at sidde overfor et jomfuglærer, det er der nogle mænd, der ikke bryder sig om, og en af dem hører jeg til. For jeg kan godt sige, at da jeg så kom til Aarhus og kom i mellemskole i Aarhus, så skete der jo det, at jeg kunne ikke nære mig at tegne i mine skolebøger. Til irritation for nogle lærere, og andre de så mere overlegen på det. Men så blev jeg jo ældre, og så var det, jeg ville være forfærdelig gerne ud at bruge mine kræfter. Og ja, så da efter mellemskole, så kom jeg altså ud på landet, som lærte ved sin elev. Det er det skønneste arbejde i verden, at gå bag ved en plov med to gode, store bænkler i rolig og stille tempo. Du går og drømmer med alting. Ploven er godt, du går indstillet godt. Og i undtagen, hvis der ligger for mange sten i marken, eller hvis det øsner regnvejr hele dagen. Ellers er det det skønneste vejr. Arbejde i verden. Men ved du hvad så? Så havde jeg været på landet, og der havde jeg arbejdet, og jeg var ikke så stor og stærk, men jeg havde fået sådan lidt krumrygge. Og så vil jeg selv også gerne, og det synes mine forældre godt, de har altid gået med på mine idéer, at jeg skulle se over til Niels Bukh og lave gymnastik, for det elskede jeg. Og der kom jeg over til Niels Bukh, og var der i 5 måneder, og blev rettet op, kan man godt sige, ligefrem altså fysisk. Vi stod sådan nogle ribber, og så gik de andre hen og brød. Nu blev vi altså rettet op. Nå, der begyndte jeg at tegne. Samtidig om natten, når jeg ikke kunne sove rigtigt, så har jeg ledet op. Så har jeg altid lavet billeder. Og det vil sige, så falder jeg hurtigt sjovt igen. Men altså, så har jeg lavet noget, som jeg synes, det var interessant og morsomt. Så vil jeg prøve at lave dem dagen efter, så bliver det ikke så morsomt. Det er meget sjovt. Så lavede jeg en gang. Nej, jeg ved ikke noget som helst. Og så kom jeg igen med et forslag hjemme. Hvad siger du for til, at jeg bliver uddannet som tegner og prøver at klare mig som reklametegner? Der hoppede han på,
og mor endnu mere. Så nu var jeg enebarn, og far havde altså råd til det dengang. Og så kom jeg til København. Der var jeg 20 år på kunsthåndværkerskolen, som lige var startet. Og jeg var der i 6 år. Uddannelsen først i 3 år, og så fra uddannelsen gik vi så rundt med vores mapper, da vi havde taget vores eksamen, mødte hinanden rundt i København. Hvor du havde det? Ja, vi skal ud og søge plads alle sammen. Det skulle jeg jo også. Jeg pustede i 8 dage, og så gik jeg rundt, og så gik jeg op på Gutenberghus. Så var jeg der et lille års tid, og så følte jeg trang til at være selvstændig. Jeg duede ikke til, du ved. Jeg har aldrig duet til at køre i sådan en rutine. Bad med rejsesfulde reklamer og klæbe bulldog annoncer af, inden de skulle reproducere sig. Sådan noget. Det gjorde jeg for langsomt. Og så kunne jeg nok tro, og jeg gjorde det ikke rundt, jeg ville. Lillefisk reklamer med en støvsug. Det til sidst synes jeg alligevel, når jeg sidder der i 10 måneder. Jeg skrabede mange penge sammen, for der tjente jeg penge på Gutenberghus. Jeg skulle næsten aldrig have været mere velhavet i mit liv. Og så begyndte jeg at rejse. Så kørte jeg min første cykeltur, og der havde jeg min akvarelblok bag på min bagagebærer, og kørte en stor tur i Norditalien og Frankrig, og kom hjem efter, ja, det kørte vel godt en måned, med en altså, ret mappe med ganske gode akvareller, synes jeg selv. Og der gik jeg op til en kunsthandler i København og præsenterede. Og så havde jeg mit første separate udstilling der. Og det næste år, så lavede jeg en... der rejste jeg til Paris, og så kom krigen, og så flyttede jeg til Jylland, fordi der boede jeg havde mit hjem. Og så gik tiden jo ellers med at begynde at male med olie. Sad stille og roligt hjemme og lå mig ikke distraheret af noget andet. Og jeg er ikke så voldsom for sådan voldsomme ting. Jeg har ikke været enig i noget som helst involveret. Jeg er ganske almindelig menneske. Og sad på min uddannelse og bad hver eneste dag til krig ville holde op, så jeg kunne komme ud og rejse. Men så sad jeg og malede under hele krigen. På min hale og malede og var på Skagen også. Da vi så havde overstået krigen, og jeg boede på Skagen de halve år, fra 46 til 55. Så flyttede jeg herud, blev min mor syg, og vi ville have bygget til og så videre. Det gjorde vi ikke, det lærte jeg senere. Og så skete der det, at jeg blev simpelthen hjemme og passede mine forældre. Og jeg var lykkelig over at være hernede, fordi så kunne jeg arbejde med alle mine ting. Det er fra Aalbæk, og det er et butik, jeg har lavet flere gange. Jeg sidder et bestemt sted. Skagen er jo overrendt, hvis vi er helt ærlige. Det er så kolossalt besøgt, og store problemer på parkering. Det har man ikke i Aalbæk. Men jeg bor altså i Aalbæk hos nogle bekendte, eller lejer mig ind. Og der er en lille havn endnu. I perioden, det var i 50'erne eller noget, begyndelsen af 60'erne, der arbejdede jeg en 10-12 år med Svend G. Asmussen og Clara i Fredborg. Nede toglund med ægtet høj, som hedder det Musikhøjskolens forlag. Og så kom det samarbejde i gang, og der begyndte vi med at lave en, som hedder Kom og Syng. Det var altså en, som børn i børnehaveklasse og førsteklasse og alt sådan noget skulle måske begynde. Og der har jeg lavet hele den første bog her, og den er lavet i en teknik, som hedder stregteknik. Et musikhæfte, jeg tror det var til radio, vi lavede det her. Og der er jeg altså dekoreret. Jeg havde en dejlig ven, som en arkitekt. Og hans kone og ham ville, hans kone ville gerne have med på et keramikkursus i Aarhus, om aftenkursus. Min uddannelse kostede mig der 5 kroner, det var overkommeligt. Og der blev jeg så glad for både at dreje og lave små reliefer, og tænkte, hør du, det er sgu også sjovt at prøve. Jeg har været altid lidt meget interesseret i forskellige materialer. Ikke? Da det kurs var overstået, så begyndte jeg at lave keramik. Også måske, jeg byggede en lille ovn selv, som jeg ikke kunne gøre rigtigt, men det var vældig morsomt.
det ligger i sådan nogle, det skal være, altså formen retter sig en lille smule efter, hvor store mine plader i ovnen kan tage dem altså. Der er det sådan, at hvis man har en meget stor pladelægger i, så kan der godt samtidig ske brud på den altså. Jeg havde en gammel kammerat fra skolen, og han hed Harbo Sølsten. Han havde en dejlig møbelforretning i Aarhus og et udstillingslokale. Og så begyndte jeg på de der Harbo udstillinger, de varede 35 år. Og der kan jeg godt sige, hvis jeg så knep samtidig, så var jeg altid tryg hen mod 1. december. Så havde de udstillinger, og så var jeg næsten altid klar over, at så var julegåsen sikret. Jeg sad med på mit eget herude hos mig selv, og der kom jo mennesker, som gerne ville have dekoreret skoler. I masser af skoler har jeg været lavet noget på sygehuse, og så kom jeg jo til at arbejde som en pragtfuld arkitekt, som er C.F. Møller, også i Aarhus. Jeg kan huske, C.F. Møller sagde til mig, kan du lære noget der til kommunebetalet, at det skal være livsbekræftende? Det var en patient, der sammen med hospitalet ville give hospitalet en gave efter deres nye bebyggelse. Det var et stort hospital, og så var der bygget et stort et igen, og så var det der, hvor de to bygninger mødes, der sidder mit relief på en væg fra gulv til loft. Jeg har også lavet en lille patientvejled i træsnit, med, hvor den her lidt almindelige, kedelige tekst var så pepset op med disse mine små tegninger. Og der kom min grafikmand til gode, det gjorde mange gange. De tre reliefer på højskolen, som jeg var vældig glad for, som sidder egentlig forfærdeligt sjovt. Jeg går samtidig og ser på dem. De sidder der, den åbning, kommer lyset af madmorsen. Der satte vi det ene ind, og det var små sten, som jeg havde fået fra Annebjerg og skåret igennem og lavet relief i. Og så kom jo Niels Højlund og sagde, at det ser så bart ud der med de to der. Kan vi ikke lave noget der? Og så fandt vi frem til at lave de to. Da det nye rådhus blev bygget, der lavede vi et relief til dem, der har ender os. To. Det var ganske sjovt selv, synes jeg. Det hænger derinde. Og det var en torsk. Stor torsk, eller fisk. Og med dansende mennesker omkring. Og det skulle være torskekilde. Det synes jeg var ganske sjovt. For i ganske fik jeg en mors idé. For ellers så har jeg ikke for mig der. Men den synes jeg var meget god. Og så lavede jeg nogle af vores altså hajer, som jeg synes er en dejlig fugl. Og der er folk, der kommer og spørger, kan du lave det og det? Jeg er helt fri heller. Der er aldrig blevet påbudt med et motiv, eller en farveskala, eller en opfattelse af mine reliefer, uden til at jeg fuldstændig går ind for. Og nu sker der altså det, at den her, den får en anden slags, den får nærmest guld, keramisk guld på her, og kører rundt, og det bliver stående, og så er der en guldfisk, og så bliver sat på en blå baggrund. Og jeg har lige fået en lussing i det, jeg havde lavet en stor krog, den havde taget tid om, fordi jeg havde prøvet nogle eksperimenter på den. Og jeg var lige klar, om det ikke blev sådan noget. Og den puttede jeg i ovnen i forgårs, sammen med en anden krog, jeg havde, og så sammen med nogle fisk, så store fisk, som jeg har givet glasur. Så sker det, der kom ud og lukker ovnen op i går. Så den krukke, som skulle stråle i farve og alle mulige sjov,
Den er hvid. Totalt hvid, som du har hældt mælk ned over, der brænder. Altså totalt en hvid, kæmpe, kun hvid glasur. Og der er kun små ting, der er sådan lidt farve og hister her. Jeg havde to poser, hvor jeg altid får den ene med dækkende, og den anden med transparent. Og der kan det ske, for at du ved, det fungerer alligevel mere moderat deroppe. Det har aldrig fungeret godt, men også moderat, du. Og så sker der det, at du var, Gud, har du virkelig taget fat i de poser. De er kraftigt jo. At du kan gøre det, for det sat så dybt i der sidste gang, så det ville være mange år, det er flere år tilbage. Så tager jeg mine poser og ser på mine poser. Den pose, jeg brugte med transparent, det er en forkert, de har givet mig oppe fra det firma, hvor jeg får det fra. Det var så ikke mit skyld. Der sidder små spidser. Forstår du, der kan man skære sig. Og der har jeg ikke noget at dække for mad til, så den er ikke blevet historie. Og indvendigt, der går den meget godt også. Før i tiden, når man lavede glasmosaik, så havde man glas, som man skar til og formede efter altså de mønster, man ville have, eller figurer, eller hvad det nu var, religiøse motiver. Og så skete det, at så sluttede man disse former sammen med glas med bly. Men så var det jo, at man begyndte pludselig at lave der så tykke glasplader. Meget tykke glasplader. Måske en tomme. Jeg ved ikke hvad. Og det gav et andet og mere rustikt måde at arbejde på. Måske nok man kan sige, at det blev mere mosaikagtigt. Det du ser nu ude hos Inger Hovland, det er ikke, det er også skåret til, men det er sket på en meget brutal og skrøm måde, for jeg har ingen maskine til at skære de der. Murmester Anker Jacobsen, som var en meget sjov mand, han førte mig sammen med Fritz og Molke. Og han havde nemlig hele indmaden på Hotel Marcellus i Aarhus. Der var lidt tung bygning. Der har jeg fyldt hele historien. Ved at sætte små sådan keramiske reliefer ind i de der lidt brune mure. Og det var en meget sjov opgave. Det havde jeg arbejdet på ret på overopstået. Så har jeg jo en samler her i Ry, og det kalder jeg mit museum, det er jo Hansen oppe på Ry Annonceblad, der har jeg brugt af mine ting. Thank you.
kopist har jeg jo aldrig været skønt. Det jeg er skælet til, fordi det er jo morsomt. Det er sådan noget, også det der. Og der er mange af jer, der har været der. Så gik man over til at blive abstrakt, men det kan du se, jeg er bare naturalist. Jeg siger, jeg er ganske banal naturalist. Jeg ser det, jeg maler.